Ja, mit emne har Andreas faktisk været lidt inde på allerede. Men det er det her med, at der er nogle statistikker, hvor mænd ligger meget sådan, tungt i det omkring hjemløshed og selvmord og misbrug og kriminalitet og alt sådan noget. Men samtidig så er de ikke rigtig repræsenteret i alle de statistikker, der handler om psykisk sygdom. Og det synes jeg er lidt mærkeligt, og det er det, jeg har valgt at undersøge i mit speciale. Jeg starter egentlig sådan i et studie, der blev lavet i Gotland i 1980'erne, hvor der var en rimelig høj selvmordsrate. Og så lavede man sådan en indsats, hvor alle sådan almindelige læger, de skulle lære at opspore folk med depression. Og efter de havde lavet den her indsats, så faldt selvmordsraten helt vildt. Men kun for kvinder. Så der var ligesom noget, der indikerede, at det virkede, men det virkede bare ikke for alle. Så der var en enormt høj repræsentation af mænd, der begik selvmord, og der var en rigtig høj repræsentation af voldelige selvmordsmetoder, som var sådan noget med at skyde sig selv, eller hænge sig, eller alle de her ting. Og det førte i hvert fald til, at der er blevet skrevet en del artikler i Sverige primært om, sådan, at der er noget her, der er lidt mærkeligt i den måde, vi opsporer depression på. Og selvmord er en rigtig, rigtig god målestok for sådan noget med psykisk sygdom, fordi det er meget, meget målbart, modsat mange andre ting i den her verden. Ja. Og det fører til, at jeg har valgt at kigge lidt på, hvad det er for en fortælling, der er om psykisk sygdom i Danmark i dag, og kigge på rapporter, som Sundhedsstyrelsen laver, og de tal, de kommer med. Og der fremgår det altid, at det er kvinder, der har det dårligt. De er mere depressive, og de har mere angst, og deres selvvurderede mentale helbred er langt dårligere end mænds. Og det er, sådan, det er fokus altid i de her rapporter. Det fremgår både af sådan sundhedsprofilen, som er sådan en kortlægning af danskernes sundhed, men også af 10-årsplanen for psykiatrien, der sådan skal fortælle, hvad vi fremadrettet skal have fokus på. Og det spørgeskema, de bruger til at finde ud af, hvordan folk har det i sundhedsprofilen, det hedder, hvordan har du det? Og er sådan et sammensat skema af alle mulige spørgeskemaer. Og det, der kendetegner, hvordan har du det, og de spørgsmål, de generelt bruger, er spørgsmål, der baserer sig meget på følelser. Alle følelser, eller sådan, alle spørgsmål starter med, føler du dig ked af det, eller føler du dig alene, og føler du dig alle de her ting. Og det er noget, som jeg har fundet ud af, måske kunne have noget med det her at gøre. Jeg vil komme ind på lidt senere, at der er sådan en masse sådan lidt mere maskulin specifik forskning, som peger på, at det er et problem, det her med, at man spørger ind til følelser. Men i hvert fald så, hver gang de laver de her rapporter, så finder jeg, at de bliver med at fastholde det her fokus på, at det er kvinder, der er syge, og måske også fordi man har en forventning om, at det er sådan, det er. At sådan, det er det samme narrativ, der altid kører, så selvom man i virkeligheden har statistikker på, at mændene drikker meget mere, fordi det er adfærdsspørgsmål, og dem kan man sagtens svare på. Altså sådan, hvor mange genstande drikker du om ugen, er meget nemt at svare på i forhold til, er du ked af det. Men der er ligesom ikke nogen, der laver den her kobling med, at det kunne være, at der var et mørketal forbundet med de her ting. Men der er et stort fokus på ulighed. Så der er egentlig sådan en... Man kan også godt se andre mønstre end kvinder, men det bliver ligesom heller ikke koblet til det kønnede, og det argumenterer for, at det er rigtig meget det handler om, fordi der også er en stor sådan, maskulin tyngde i den her ulighed. Så det jeg i virkeligheden bruger rigtig meget af mit speciale på at analysere, det er spørgeskemaer. Det er både de her fra Sundhedsstyrelsen, men det er også de spørgeskemaer, som egen læge bruger, hvis man kommer ind og siger, at man er depressiv, når de screener dig for sådan noget, eller hvis du har en fødselsdepression eller stress. Og det er følelsesspørgsmål, alt det her. Det er den samme fortælling, der kører i alle de her spørgeskemaer, som alle sammen starter med, føler du. Og en anden ting, der er med særligt det her MDI hedder det, som er
Major Depression Inventory, som er sådan, det virkelig anerkendte depressionsscreeningsapparat, som alle lægerne bruger. Det er, at det spørger meget ind til sådan nogle internaliserede symptomer. Og efter studierne i Gotland er der blandt andet blevet lavet en anden skala, der hedder Gotland Male Depression Scale, som spørger til nogle andre typer symptomer. For eksempel, at man også godt kan være vred, når man er depressiv, eller at man flygter fra sine symptomer ved at indtage mere alkohol, eller begynder til stoffer, og sådan nogle lidt andre flugtsymptomer om, der tror jeg, der bliver også brugt til sådan noget, I bottled up my feelings. Så sådan en anden måde at spørge til følelser i sådan en distancering fra følelser, i stedet for, at man skal træde meget ind i det her følelsesrum. Og det gør MDI ikke, og det gør fødselsdepressionsskemaet ikke. De spørger til sådan nogle mere klassiske depressionssymptomer. Er du indadvendt, og er du trist, og har du sænket stemningsleje? Og så spørger de også til, om man enten har øget eller sænket appetit, eller om man bliver mere stille eller mere restløs. Så der er ligesom sådan en anerkendelse af, at man godt kan reagere meget forskelligt, eller sådan både hævet appetit og sænket appetit er et depressionssymptom, men det kommer ligesom ikke videre end det. Så der er et eller andet med sådan, at ekstrem adfærd er også et symptom, men vi har bare ikke udvidet det til at handle om mere end appetit. Ja. Og så kommer jeg til de maskuline, fordi der er jo så det her Gotland-skema, og der er et andet, der hedder Male Depression Rating Scale, som netop spørger til de her adfærdsting, vrede og aggression og somatiske symptomer, om man har ondt i hovedet eller ondt i maven, og om man undertrykker sine følelser, om man har mere risikoadfærd, om man kører vildt og vanvittigt i sin bil og sådan noget. Og der er lavet sådan nogle Forum for Mænds Sundhed, har blandt andet prøvet at lave sådan en ny sådan screening af ensomhed, hvor de i stedet for at spørge ud fra det klassiske ensomhedsskema, som også er sådan et følelsesspørgsmål, så spørger de til, om man har nogen at tale fortroligt med, som sådan en indikator på, om man er meget alene. Og de får nogle helt andre resultater, end de gør i den anden, som blandt andet indgår i sundhedsprofilen. Og så har Svend Aage Madsen, som er stifter af Forum for Mænds Sundhed, blandt andet været med til at lave sådan nogle guides til, hvordan man screener for fødselsdepression blandt fædre, og hvordan sundhedsplejersken skal tale til fædre og sådan noget. Og i det her med at screene for fødselsdepression, der fremgår det, at det er virkelig nyt, at man overhovedet er begyndt at tænke, at mænd kan have en fødselsdepression. Og det også handler lidt om, at det er meget nyt, at man ser det som en ikke-hormonel sygdom, men måske som en sygdom sådan foranlediget af meget store psykologiske omvæltninger. Som jo også spiller lidt ind i det her med, at sygdom er for kvinder, og sygdom er hormonelt, og noget, der sker post-fødsel, og derfor kan mænd ikke opleve det. Som jo er et ret stort problem, vil jeg mene, i vores sygdomsforståelse, og i vores forståelse af mænd, og i vores forståelse af kvinder. Ja. Og så er der blandt andet nogle stressklinikker i Københavns Kommune, som har lavet en evaluering af nogle mandehold, de har sat op. Fordi det primært er kvinder, der benytter sig af de her stresshåndteringskurser. Og især kortuddannede mænd bruger dem ikke. Så de havde lavet et andet fokus, hvor i stedet for at man skulle ind og sidde på en meditationspude og køre det her program, så skal man ud i naturen, og så kan man kigge ind i et bål, i stedet for at kigge på hinanden, mens man taler. Og så har de lavet om i sproget, som er en vigtig pointe også i forhold til alt det her med at spørge ind til følelser, at der er meget af det her, sådan, prøv at mærke efter, om sker der noget ind i kroppen og sådan noget, hvor de ligesom prøver at komme lidt væk fra det her sådan lidt meditative sprog, og spørge lidt mere sådan noget, sådan, bliver du varm, eller ja, mere konkret, mindre åndeligt, eller hvad man skal sige, som sådan en måde at appellere til folk, der ikke nødvendigvis har sådan direkte adgang til sådan et meget følelsespræget sprog. Og i evalueringen fremgår også, at nogle af de her mænd vil ønske, at man kunne kalde det noget andet end meditation, for eksempel, fordi det også er
altså det vækker bare en klang af noget, som mange måske ikke ser sig selv i. Så jeg finder ligesom, at der er sådan nogle muligheder for, hvordan man kan opspore de her mænd igennem den her opgave, og noget af det er sådan noget med at opspore gennem pårørende, som virker ret godt. Eller sådan, der er også mange af de her efter Gotland, hvor kvinder henvender sig, partnere henvender sig og siger, min partner har de her symptomer. Eller sådan, det er virkelig sådan en god opsporingsmekanisme. Det problematiserer jeg så lidt ved, at det er meget sådan individansvarsbaseret. Men det virker. Og så er der, man kan bruge et online-format, fordi der er noget med sådan det der lidt anonyme, der kan tiltale folk. Mænd måske også især. Men især også at have den her sproglige bevidsthed, når man prøver at forfatte på mænd, og lad være med at spørge så meget ind til følelser. Og det sidste er noget, som taler lidt ind i det, Andreas også har været inde på, om maskulinitet som en appelform, at der er nogen, der argumenterer for, at man kan bruge sådan en hegemonisk maskulinitet, som er altså, ja, sådan en lidt undertrykkende, binære forståelse af maskulinitet. Det kan man bruge som en appelform, lidt sådan Andrew Tate måske. Men der er mange, der problematiserer det, fordi det er meget ekskluderende for mænd, der måske ikke lige har det helt vildt Andrew Tate. Ja, så det taler jeg ikke for. men jeg synes, at man skal prøve at forstå netop maskulinitet som en meget sådan kompleks og mangfoldig størrelse, men være bevidst om, at der også er en kæmpe socialisering af maskuline normer, som bliver udøvet, og at det der måske derfor er ret relevant, når man arbejder med mental sundhed, ikke at have det her sådan neutrale sprog, som i virkeligheden ikke rigtig er neutralt, fordi der er rigtig mange, det ikke appellerer til. Ja, det tror jeg var det. Tusind tak, Anna. Og hvor er det vildt at tænke på, at der måske er sådan en hel gruppe, som vi ikke har fat i, fordi at sproget altså bliver sådan en snublesten på vejen. Ja. Men jeg kan ikke lade være med at tænke på, der er jo mange røster, der anklager vores samfund for at være sådan blevet til et diagnosesamfund. Og det her en øde, og den er her. Og sådan, altså, hvad tænker du om det i forhold til det, du nu har undersøgt, og de mænd her, der måske er deprimeret og skal have en diagnose? Jamen, jeg tror, altså jeg taler jo så lidt imod det her diagnosesamfundskritik i virkeligheden, fordi jeg jo så, altså, jeg mener jo, at det er problematisk, at der er mere end 3 gange så mange mænd, der begår selvmord som kvinder, eller sådan, at det vidner jo i hvert fald om, at der er jo nogen, man så ikke ligesom har fået fat på trods af diagnosesamfundet. Så jeg tror, jeg synes, det er ret vigtigt, at man arbejder med fortsat at prioritere mental sundhed, og det er jo bare et sindssygt underprioriteret felt i den medicinske verden i forhold til alle de somatiske specialer. Så der er meget med, man jo gætter. Altså sådan de her skemaer er jo, altså de er jo godkendt af WHO, og sådan, det er jo virkelig det bedste, vi har, men de er også altså, skemaer, man har lavet på baggrund af, hvad man vurderer en sygdom er, men det er jo svært at måle de her ting. Så jeg ved ikke, om man skal fylde alle sine drengebørn med ADHD-medicin, men jeg synes bare, at det er vigtigt i hvert fald at holde fokus på, at vi skal finde de folk, der har det dårligt. Og jeg tror, der er et stort mørketal for folk, vi ikke nogensinde kommer i kontakt med. Men det, som jeg tænker også kan være frygten, eller min frygt, er, at man så for at få den rette hjælp, så skal have denne her diagnose. Altså du kan kun få hjælpen, hvis du så er depressiv, og du bonger ud på
på den test eller den screening. Ja, men det er jo også, at der er også en meget stor forskel på det her med, om det er psykisk sygdom, eller om det er mistrivsel i virkeligheden. Og jeg har jo valgt sådan at gå lidt spørgeskemavejen, hvor det kan være lidt underordnet, om det er det ene eller det andet, fordi det handler om de der spørgeteknikker. Men altså i sundhedsprofilen for eksempel, med det selvvurderede mentale helbred, der handler det jo ikke om, at man skal ind og have en diagnose og et stempel for at komme videre. Der er det jo også bare altså sådan et, hvordan har jeg det spørgeskema, som heller ikke opfanger dem, og som jo så, mener jeg, er med til også at reproducere den her idé om, at det er kun kvinder, der har det skidt. Og når de her rapporter så bliver brugt i alle medier, og brugt til at lave politik, og brugt til alt muligt, så er det den fortælling, der også igen, altså det der pengene, så bliver proppet hen, og det der fokus ligger, og det gør det måske endnu sværere at så være mand og have det lidt skidt, eller være mand og være lidt ensom, uden at det nødvendigvis behøver at være en diagnose, men bare et udtryk for mistrivsel. Ja, og jeg tænker også, om der sådan er noget sådan kønsspecifikt, og det har du selvfølgelig været inde på, men jeg tænker jo helt tilbage for 2000 år siden, altså der hører vi om, at disciplene, da de har mistet Jesus, så sætter de sig ud i en båd, og så tager de på fisketur. Altså at der, som du siger, med de her fællesskaber, jeg tænker det også nogle gange derhjemme, jeg har 2 sønner, og hvis jeg spørger dem, hvordan har du det? Fint nok. Og så kan man ikke komme videre. Og det er jo lige præcis i forlængelse af det, du siger med, at vi mangler et sprog, eller... Ja, det er sådan lidt vi er på en måde ikke rigtig kommet videre fra den måde at spørge på, i hvert fald. Nej. Men jeg tror, der kan være rigtig mange gode ting ved de der mandefællesskaber, som fremgår i de der evalueringer på stressklinikkerne. Men der er også mange af dem, der siger, at det behøver ikke være rene mandehold. Altså det er ikke så meget det der med, om der er kvinder med, det er i virkeligheden mere det der med at komme ud i naturen og ikke skulle sidde i det der lokale, og at de kan tænde et bål sammen og gå en tur og ligge på jorden og sådan noget, som er en aktivitet, og ikke deltager nødvendigvis i den aktivitet. Så hvad gør vi som samfund, eller som individer, kan vi jo, så som du siger, selv henvise, eller, men hvordan får vi... jeg synes jo for eksempel, at man kunne starte med, som Sundhedsstyrelsen, at tage de her ting lidt alvorligt. Og det er jo ikke kun mig, der siger det her. Eller sådan. Der er jo også hele Forum for Mænds Sundhed, og ham her Svend Aage Madsen, som jeg nævnte tidligere, som jo har arbejdet med det her i hele sin karriere, tror jeg. Så sådan, der er jo stemmer derude, og der bliver oprettet de her ting, og der er guides til, hvordan skal sundhedsplejersken tale med en nybagt far, og sådan, husk at kigge lige meget på mor og far, når du, altså sådan nogle helt basale ting, som bare er med til at inddrage mænd, og så måske lade være med eller i hvert fald kombinere de her spørgeskemaer, altså sådan, både have følespørgsmålene, og så også lige prøve at have nogle adfærdsspørgsmål med, sådan, så man kan prøve at få et lidt mere lige billede af de her ting. Og hvad er altså din bevæggrund for at tage fat i det her emne? Jamen, jeg tror bare, at det kommer jo i virkeligheden fra et feministisk punkt af, at jeg synes, det er lidt problematisk, at det altid er kvinder, der er de syge. Og at jeg nok ikke rigtig køber den præmis. Og så har jeg valgt at undersøge det fra den her vinkel af, at jeg tror bare, at man overser dem, og man har indrettet det hele, sådan, så det er jo meget lettere at hjælpe folk, der kan sige, at de har brug for hjælp. Så det er jo også bare sådan fra politisk side, at det er meget mere bøvlet at gå ud og hjælpe alle dem, der har det lidt svært med at modtage hjælp. Og det synes jeg bare er ret vigtigt at få dem med os. Fordi jeg nok ikke synes, det skal være individets ansvar. Nej.
Nu var vi med Andreas, der talte vi lidt om de her forbilleder. Og altså, der er jo et hav af forbilleder. Der er sådan de der yderpoler med politikere, der fortæller om deres stressforløb, og Tobias Rahim, som Andreas også nævnte, hvor det er tilladt at græde, og alt det her, de her følelser, og på den anden side, i den helt anden grøft, er der så Tate. Hvordan påvirker det, tror du, sådan, både maskuliniteten, men også i forhold til det her med fokus på mistrivsel hos denne her gruppe? Altså, jeg tror, det er rigtig fint med forbilleder. Jeg tror ikke, at det nødvendigvis gør noget dårligt, men som Andreas jo også var inde på, eller sådan, der var også Leonard Cohen, eller sådan, altså, der har bare været mange gennem historien. Der var også David Bowie, som jo ikke var sådan udpræget macho, eller sådan. Og det ændrer ikke sådan vildt meget i virkeligheden. Eller det går i hvert fald enormt langsomt. Så jeg tror, det skal komme lidt højere op fra i virkeligheden. Men jeg synes, det er altså strålende med Tobias Rahim, og at mænd de kan græde i en udbredt popsang. Det tror jeg kun er godt. Ja. Så er der sådan en demokratisk forskel på for eksempel selvmordsrater og sådan misbrug og sådan? Altså der er jo helt klart noget med altså sådan, om man er i arbejde, og om man er altså på førtidspension, eller om man har kort eller lang uddannelse og sådan noget. Så der er rigtig, rigtig meget ulighed også i det. Så er der også meget med alder. Det er sådan, det stiger, når man bliver gammel. Altså sådan noget plus 75, så får alle det bare dårligere, både mænd og kvinder. Og sådan, ud af sådan noget per 100.000 borgere i den aldersgruppe, der er det 80 plusårige mænd, der begår flest selvmord. Og bare sådan i generelle antal, så er det sådan de midaldrende mænd, der begår flest selvmord. Så der er noget med alder, og der er noget med ulighed. Og køn, tror jeg.